Ja, det første man gør, når man skal analysere over til tysk, så laver du sætningsanalyse først, det har jeg så gjort i forvejen. Og så hvis man så begynder at stave de første ord, og så skal vi så finde ud af, hvilken bøjning vi skal bruge af sign, som var. Nu må jeg lige stoppe. Sådan der. Ja, så er vi så over i kriterium, og vi er nede i tredje persons ental, så det så bliver bare nice. Og i næste sætning har vi så for to verbummer. Vi har en elsket, som er det finite, og at ligge, som er det infinite. Vi skal så starte med at finde bøjning af elsket, som så er lieben. Vi har så med kriteriet som tredje person ental igen, fordi det er hunden, der er elsket, så bliver det liebte. Og hun er neutrum, så det er das Hund direkt in die Sonne. Så finder vi så bøjningen af liegen. Og det bliver så stadig datid. Så person ental, som så bliver lag. Næste har vi wir, og så skal vi finde bøjning af haben. Eller havde. Så haben. Og det er så igen kriterium. Første person flertal, som så bliver haben. Essen, da sie, skal vi så finde hvilken bøjning kommen vi til bruge, kommen, kigger vi her, og det bliver så igen, det er jo det er de, så er person flertal i kriterium, så det kan man. Ja, hvis vi skal finde ud af, om det er en ledsætning eller en modsætning, bruger vi så ikke-reglen. Og siger vi, selvom det ikke var meget varmt, så viser at det finite verbum står til, eller ikke står til venstre for det finite verbum, som så gør det til en ledsætning, og den næste er, elskede hunden ikke at ligge i solen. Og det finite verbum er elsket, så det bliver en hovedsætning den anden del af det. Og den næste er det så, vi havde ikke allerede spist, som det ikke nu står til højre for det finite verbum, som så gør det til en ledsætning eller hovedsætning, og da de ikke kom, hvor ikke så står til venstre for det finite verbum, som gør det til en ledsætning. Ja, det var det.